Gennem døren. Nej, lad være, jeg filmer det her. Yeah, vi kommer på te, jeg kommer på fjernsyn. Det er allerede spændende. Shit. Kig mod døren. Ja, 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 jeg kigger på den. Ikke den dør, den anden dør. Nå, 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 nå. Pas på. Løb dig ind, løb dig ind. Løb dig ind. For nøj, ja. Nå, er den blå. Nice. Fri gang. Ja, jeg er bare ikke med ben. Trist. Lad os bare plante det færdigt.